Hvis din virksomhed mangler mange stregkoder, kan du låne en scanner til at få dem scannet ind i Expanse. Scanneren kan sættes op til din computer, din iPad, din iPhone, din smartphone eller din Mac som vist her. Når du har sat scanneren op, tager du den bare med rundt på lageret og scanner dine produkter ind.